Jeg er også tidligere bruger af psykiatrien, og som farmaceut, så kan jeg jo ikke sige andet, at jeg er glad for medicin. Men jeg er bestemt ikke glad for psykofarmaka. Der er rigtig, rigtig stor forskel på de undersøgelser, der bliver brugt til at definere effekt på målinger på somatisk medicin og på psykofarmaka. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi begynder at have respekt for, hvad psykofarmaka kan og ikke kan. Alt for ofte hører vi historier, som dem jeg har hørt fra Cynthia, Dorit og Helene. Og det er skræmmende. Og nu håber jeg snart, der kommer noget præsentation på, fordi så bliver det lidt nemmere for mig at tale ud for, hvad jeg har planlagt. Så vil jeg starte med at råbe en lille kommentar ud. Diana sagde, at kvalitet lige med, kontrol lige med kvalitet. Som farmaceut, der beskæftiger vi os rigtig, rigtig meget med kvalitetskontrol. Du kan ikke snakke om kvalitet, uden også at have kontrol. Det er simpelthen en uundgåelig sammenhæng. Den eneste måde, at vide, det man laver, er god kvalitet, det er at have nogle ting at måle på, og have nogle kontrol. Og det er det, jeg skal snakke om. Jeg skal snakke om dine farmaceutiske perspektiver i. Som sagt, jeg har selv brugererfaring, så jeg er ikke upolitisk i det her punkt. Men jeg har også en faglig baggrund, der går på lægemiddelsikkerhed. Som farmaceut, der beskæftiger man sig udelukkende med lægemidler. Jeg bruger ikke tid på at lære at diagnostisere. Jeg bruger ikke tid på at kigge på alle mulige andre ting. Men jeg ved rigtig meget om farmakologien bag. Jeg ved rigtig meget om, hvad meget man må give de forskellige ting osv. Og vi hopper herhen. Det, der er rigtig interessant, det er at snakke om det her, at anbefalinger eller begrænsninger, man skal til. Sundhedsstyrelsen, Institut for Rationel Farmakoterapi og alle mulige andre mennesker har rigtig lang tid været ude og komme med anbefalinger til hensigtsmæssig medicinering af psykiatriske patienter. Dem er, der arbejder i psykiatrien, vil jeg spille i mange af de her ting. Men også altså praksis og ikke praksis, men hvad er praksis? Antipsykotikavejlederen, som kom i 2007, så den er faktisk 5 år gammel på nuværende tidspunkt, den siger, at i langt de fleste tilfælde er der ikke indikation for behandling med flere antipsykotiske lægemidler samtidig polyfarmaci, hvorfor det bør undgås. Jeg vil ind og kigge på det nationale indikatorprojekt, som har brugt en ekstremt snæver definition af polyfarmaci. Men de kigger stadig frem og siger, at 35% af patienterne, deres undersøgelse, får i ambulant behandling, får 2 eller flere antipsykotiske lægemidler samtidig. Der er ikke store regionale forskelle, på trods af hvad vi har snakket om mange andre steder, ifølge det nationale indikatorprojekt. Så det er i hvert fald 35%. Det er jo ikke, hvis jeg hopper tilbage igen, i langt de fleste tilfælde. 35% er langt over et særsyn. Hvis man hopper videre til den MTV, medicinske teknologivurdering, der blev lavet her fra Sundhedsstyrelsen her i 2011, så ser man, at forekomsten af antipsykotisk polyfarmaci er høj og stigende og anvendes for cirka halvdelen af alle ambulante patienter med skizofreni i Danmark. De siger så, at der er stor geografisk variation i forekomsten, såvel internationalt som nationalt. Det er det lavet, at bl.a. Birgit Lindhøj, der sidder som en leder af Forskningscenter for Biologisk Psykiatri, eller det er skizofreniforskning i Glostrup. Hendes indgangsvinkel er, at medicinen hjælper osv. Så det er ikke, hvad skal vi sige, hun kommer ind og siger det her, at det er dokumenteret, at cirka halvdelen af patienterne bliver udsat for det, så, og det er stigende. Så er det jo ikke et særsyn. De gik ind og lavede et stort undersøgelse, hvor de prøvede at lave et interventionsprogram, hvor de gav læger besked på IDB-systemet samtidig på at ordinere 2 antipsykotika samtidig, at det var imod de anbefalinger, der lå. Så det er en relativt enkel ting at gøre. Det havde ikke nogen effekt. Folk gav det alligevel, på trods af, at de advarede om, at det måtte man ikke, eller burde man ikke. Jeg har også skrevet lidt i Psykiatrifondens bog om psykofarmaka. Og et eksempel på, hvordan Jes Gerlach og Per Vestergaard argumenterer for polyfarmaci, det er, en langvarig Epinex-behandling er imidlertid ikke uden komplikationer. Der er generende bivirkninger, savlen, vægtøgning, sedation, eventuelt natlig vandledning. I sådan et tilfælde kan det være gavnligt at supplere med en bilfejl, der i kraft af sin specielle effekt på dopaminsystemet, kan aktivere og i nogen grad genopleve patientens sociale kompetencer og under tiden modvirke vægtøgning. Jeg synes, det er fint, at man gerne vil kompensere for de generende bivirkninger ved Epinex-behandling. Det er kun godt. Men er det her et savligt og ordentligt argument for polyfarmaci med 2 antipsykotiske lægemidler? Der er ikke noget som helst at berettige til at bruge 2 antipsykotiske til det her. Der er ikke noget argument i den beslutning her, der på noget tidspunkt kommer ind og bliver et rationelt grund til det for polyfarmaci. Jeg har taget lidt mere fra deres bog, nogle af deres råd omkring, hvordan man kan undgå overdosering af polyfarmaci. Der har de en anden definition på polyfarmaci, men man skal bruge mere end 3 eller flere antipsykotika samtidig, så 2 er åbenbart okay, men det er jo så ikke, hvad Sundhedsstyrelsen siger.
Man skal ikke bruge antipsykotisk antidepressiver samtidig, og total psykosis må ikke overskride 100%. Det vil sige, at hvis man giver 80% af et antipsykotikum, af maks dosis af et antipsykotikum, må man maks give 20% af maks dosis af et antipsykotikum. Der står også, at man skal bruge to eller flere præparater med betydelig QT-forlængende effekt. Det ene har lige været inde på, at hendes datter blev udsat for både Cipralex, Cypressa og Cipramid, som alle sammen er Cipralex-varevist, som alle sammen er kendt for at have betydelig QT-forlængende effekt. Og der bliver også sagt, at man skal skifte antipsykotikum, hvis der ses betydelig vægtøgning, f.eks. 2-3 kg i løbet af de første 4 ugers behandling. Det er bare taget fra Psykiatrifonden, det er jo ikke ophøjet til standardsandhed, men det er deres råd til, hvordan man kommer på de værste problemer, man kan sige. Vi har et eksempel ude på Slottsfælden, vi har en bror, der har taget rigtig, rigtig meget på, efter han kom på Cypressa. Vi kan ikke få psykiateren til at gå med til et medicinskifte, fordi Cypressa, uden nogen specielt rigtig gode argumenter for det, er det medicin, hun mener vil hjælpe den patient bedst. Han har taget rigtig meget på, mere end 2-3 kilo i løbet af de første 4 uger, han har været på den medicin. I antipsykotikavejledningen, som jo er, hvad skal man sige, det er jo ikke en tilfældig ting, jeg har taget fat i. Det er Sundhedsstyrelsens bud på, hvad man skal huske omkring behandling af antipsykotika. Det er, der står der samtidig behandling med antipsykotiske lægemidler og sove og nervemedicin anbefales ikke. Der er ikke nogen opblødning på det her. Det er simpelthen bare helt korrekt, fuldstændig citeret fra den her. Og alligevel ser man i det nationale indikatorpatient, ambulante skizofrenipatienter for benzodiazepiner. Og her kan man se, at der er klare regionale forskelle. Hovedstaden og Region Sjælland bruger langt mere end Region Midtjylland, for eksempel. Og det kan man ikke bare forklare med tilfælde osv. Det er en trend, der har været i lang tid. Nogle regioner bruger væsentligt flere benzodiazepiner, samtidig med, at man kan undgå brugen i andre steder i landet. Der er et problem med det her, fordi man har valgt ikke at inkludere de såkaldte sætsovemidler. Stofferne hedder sobiklon, solbidem og salbiklon. De virker også som benzodiazepiner. Det er selvfølgelig ikke benzodiazepiner rent kemisk, men deres effekt er fuldstændig sammenlignet med benzodiazepiner. De bliver brugt rigtig, rigtig meget hyppigere end andre hypnotika. Og alligevel har man valgt at tage dem væk fra den her statistik. Og sætsovemidlerne giver stadig øget risiko for respirationssvigt ved samtidig behandling med antipsykotika, som er den primære grund til, at man ikke anbefaler de to lægemidler i kombination med hinanden. Der er rigtig mange, så det er svært at finde ting med, hvad skal man sige, undersøgelser, specielt i Danmark, om polyfarmaci og andre, altså antipsykotika og andre klasser af psykofarmaka. Men man ved, at mange præparater påvirker hjertekarkredsløbet rigtig meget, og det er hyppigt kombineret, for eksempel lithium og antidepressiva, lithium og antipsykotika, lithium og stemningsstabiliserende, bare for at tage nogle eksempler. Det giver alle sammen de her hjertekarpåvirkninger, og det kan blive alvorligt, andet end rigtig, rigtig alvorlige bivirkninger. Et af de helt store problemer, det er, at man ved faktisk ikke, hvad er effekten af klinisk farmaci, fordi det bliver så ikke brugt i psykiatrien overhovedet. Der er nogle få studier fra USA, der er nogle studier fra Europa, ingen studier fra Europa, men det er da interessant at kigge på. Man ved fra et lille forsøg, man lavede i Lyngby-Taarbæk Kommune i plejesektoren, at man fandt rigtig mange medicinrelaterede problemer hos de ældre, og det gav både livskvalitetsforbedringer og økonomiske besparelser for at køre et klinisk kompensationsprogram. Jeg har selvfølgelig sammen med erfaring i min hverdag, hvor jeg går og snakker med vores beboere og forskellige andre mennesker. Og en af de ting, som virkelig har været uhyggeligt for mig, når vi snakker om dødsfald, psykiatrien og forgiftninger osv., det er, når du laver serumskoncentrationsmålinger, findes der næsten altid for høje plasmakoncentrationsmålinger. Næsten altid. Som sagt, der bliver næsten altid fundet for høje plasmakoncentrationsmålinger. Og det er jo interessant, at vi begynder at kigge på, forgiftningstilstanden. Vi ser rigtig, rigtig tit fire, måske også endda over fire gange maks doser i blodet i klinisk brug i psykiatrien i dag i Danmark. Når vi vel og mærke kan få argumenteret for, at der skal laves en plasmakoncentrationsmåling, og det er godt nok ikke nemt at få lavet. Vi ser også rigtig hyggeligt, og så ved man rundt i landet også, doseringer, der er langt, langt hårdere, det anbefaler. Det er ikke unormalt, at man giver 50 mg Cipralex. Det har jeg set flere steder i landet, maks dosis af 20. Så det er rigtig langt over doseringerne. Og brugeren beskriver ofte problemer, der kan forklares ud fra bioindustrien af deres medicin. Det bliver så meget tit, at sygdomsproblemer osv., men det er faktisk rigtig tit ting, der kan relateres direkte til bivirkningslisten på deres medicin. Udtalt sedering er en af de allerhyppigste klager. Seksuelle problemer,
mænd, der ikke kan få rejsen, kvinder, der ikke overhovedet har nogen sexlyst tilbage. Mange lyst til at bevæge sig. Vi var inde og kigge på kramfaktorerne, kost, rygning, alkohol og motion. Det er ikke særlig rart at bevæge sig, når kroppen føles som bly eller cement. Så mister man det rare ved at dyrke sport lige pludselig. Kognitive bivirkninger, det ser vi også rigtig, rigtig meget. Folk kan ikke længere gøre rigtig, rigtig simple ting, som at følge med i TV. Og vi ser helt tydeligt ved opstart af antipsykosebehandling. Folk, der sagtens kunne følge med i TV før, lige pludselig kan de ikke se følge med længere. Vi sætter også med videobehandling osv. Og så er der mange interesse, at man er ligeglad med selv vigtige ting. Det ses faktisk rigtig, rigtig, rigtig mange psykofarmaka. Og, hvad hedder det? En ting, som jeg synes er rigtig problematisk, det er, at Sundhedsstyrelsen i antipsykotiske vejledninger indskærper helt klart, at ingen behandling, herunder medicinsk behandling, må indledes uden patientens informerede samtykke. En sundhedsperson kan pligt til at løbende informere patienten om diagnose, prognose, behandlingsmuligheder, herunder risiko for komplikationer og bivirkninger, som konsekvenserne af, at der ikke iværksættes behandling. Men hvad er minimumskrav til den information, der bliver givet til patienterne? Hvornår kan man træffe valg og på et defineret grundlag? Der er ingen som helst krav til den information, der gives til patienterne. Der var en ung mand her, der tidligere i dag beskrev, hvordan han havde sat på psykopræs, og havde fået en lille fornov, der ganske kort beskrev nogle af bivirkningerne, men langt fra alle. Det er desværre rigtig, rigtig hyggeligt, når man går ud og fortæller folk om bivirkningerne i medicinen, og man får at vide, at det er ikke rigtigt, det har lægen ikke sagt osv. Det har jeg oplevet rigtig mange gange, så man begynder at vise den dokumentation for, at det, jeg siger, faktisk er rigtigt. Og det er skræmmende at kigge på bivirkningerne. Og den eneste måde, man kan snakke om informeret samtykke, det er, hvad folk ved, hvad det er, de siger ja til eller nej til, og respekterer det. Tak.